Rasmus er anderledes end skolen, fordi i skolen sidder man bare og skriver ved et bord og sidder ned. Jeppe han lærer bedst ved, at der skal være noget gang i den, og det skal ikke kun være at sidde på en stol hele tiden i hvert fald. Vi skal op og bevæge os lidt, og vi skal også tage udgangspunkt i nogle dele af det, vi går igennem, så det ikke bare er det hele den store del her. At det er godt, man lige kan korte det ned til nogle få elementer i det. Jeppe han oplever at få Rasmus en til en og får den fulde opmærksomhed. Og det gør selvfølgelig noget, og så specielt når det er sådan en frisk fyr som Rasmus, som booster. I starten af vores forløb, der var det meget der med, det ved jeg ikke helt, om jeg kan. Det er virkelig lang tid siden, jeg har hørt den sætning fra Jeppes mund, sådan direkte, hvor han siger, det kan jeg ikke. Og nu kan han faktisk også sågar efter 2 timer med Rasmus oven på en skoledag komme hjem og spørge, må jeg godt høre nota? Ikke? Altså, så det er jo vildt fedt.